Det er super svært, for vi vil have mad og alt muligt. Også i familien. Så er hun lige smule usikker på at hoppe derfra til der, ikke? Så du får søsterpigen nogle alternativer, du kunne også godt på det der bord, så ikke bare lige fat i den. Så